Det her er jorden. Jorden er beboet af 6 milliarder mennesker. Mange af disse mennesker spiser kød. Dette betyder, at 56 milliarder dyr bliver slagtet hvert år for menneskelig konsumering. Dette har en kæmpe indvirkning på kloden. I løbet af de sidste 100 år har mennesker begyndt at producere mange flere drivhusgasser op i atmosfæren. Af disse drivhusgasser udgør dyrlandbruget 51% af vores samlede CO2-udledning. Grunden til, at dyrlandbruget har sådan en kæmpe påvirkning er mange. Skov bliver fældet for at gøre plads til, at dyr kan græsse. Transport af dyrene udleder en masse CO2. Dyrene producerer meget metan, som også er en drivhusgas, der skader atmosfæren. Det løber alt sammen op til det kød, vi spiser. Hvorfor er det her et problem? Er det ikke energisektoren, der forurener mest? Dyrlandbrugets CO2-udledning forventes at stige med 80%, når vi rammer 2050. I sammenligning vil energisektoren kun stige med 20%. Ergo er det en god idé at nedsætte sit kødforbrug, da dette vil nedsætte vores CO2-udslip og derved hjælpe jordens klima.